Han var hjemme også overfor vores gamle nævne, der hun lyder der. Der passede han også på, når der var andre kigger derinde. Så markerede han en gang. Vi synes, at det var i orden. Vi ville jo også kigge lidt under mig slægt. Nej, helt jo ungerne og sådan noget. Ja. Det er jo fint, det gør de altså. Hvad hedder det der? Det ved jeg sgu ikke. Er det en 69'er? Jeg kan ikke drage mig, det er hundesprog. Jeg kan ikke sige, at jeg får problemer til at runde. Jeg vil gerne have den. Nej, det er det. Jeg kan have den til at få kraft.